Lidt nede. Så ser du sådan, så ser vi den 1, 2, 3 måneder, okay? Hvad skal jeg? Okay, den er kun i gang. Nej, nej. Nå, hej! Folkens. Nå, vi vil lave en videoblog til jer. En miau. Det kan være, der kommer ekstra meget triale en gang imellem. Ja. Ja. Det skal nok blive hyggeligt, tror jeg. Nok. Nu vil hun sige noget. Vil jeg? Ja. Nå, ja. Au! Nå, på vej. Husk at se det. Ellers,